Og halløjsa alle sammen. I dag skal vi til et af de største filmoplevelser nogensinde. Men først skal vi igennem billetkontrolløren. Så lad os bare sige new game allerede. Okay, min controller virker. Cirka. Jeg styrer musen. Okay. Det her, det bliver meget besværligt for mig. Men jeg benægter at bruge mit tastatur af mærkelige grunde, fordi så skal jeg det på skødet, og det er lidt besværligt for mig. Lad os lige starte med at se det rundt. Det ser ud som et meget, meget kedeligt dekoreret sted. Der er udgangen. Og hvad for en forestilling skal vi så se? Ja. Det gider jeg ikke engang skrive. Det havde været sejt, hvis de faktisk havde dyr, der virkede, men vi skal ikke tænke for meget over det. Det her spil, det er meget gammelt, altså. Det er fra... Jeg mener, det var fra 95 eller sådan noget. Det er kun 2 år yngre end mig, eller sådan noget, mærke noget. Det er ikke så meget sjovt. Der var så også et meget bedre spil i 95, men... Umiddelbart, så var det her mere eller mindre et projekt. Det blev aldrig færdiggjort, så... Herregud. Thank you. Please enjoy the movie. Nå, men tak skal du have. Lad os gå ind og se, hvad det er for en film. Husk, hvad jeg sagde med, at spillet nok kan bokke lidt. Eller... med, at det ikke var fag eller noget. Det bokker nok lidt forskellige steder. Der er nok lige nogle glitches. Men vi klarer den nok alligevel, gør vi ikke? Thank you. Please enjoy the movie. Så, jeg tror, at denne gang, så burde det virke. Nå, lad os lige se, om der er sket noget andet. Det kan være, at der er et eller andet sted, jeg skal trykke eller noget. En knap. Fordi det ser ikke ud som om, at... billetkontrolløren gider at modtage mig. Ja. Normalt vil jeg have en, der... en billetkontrollør til at tage imod billetten og sådan noget, men... lad os bare gå ind alligevel. Det kan være, at han er der længere inde. Jeg synes godt nok, den blev dyb lige pludselig. Går den rigtig vej? Det var da mærkeligt, det her. Ah, der var en. Jeg kan ikke forstå dig. Tag lidt højere. Jeg tror, det her spil er lidt off. Hæ? Ah, han vil også være med i min let's play. Yay! Nu har vi en webcam på, for gang skyld. Thank you. The movie. Jeg tror lige, at din lesbiske kammerat valgte at tale over dig. Nå. Lad os gå ind og blive underholdt af filmen alligevel. Det er meget standard ud, så. Thank you. Please enjoy the movie. Ja, eller en dag, når jeg faktisk når til filmen. Det er stadig en eller anden mærkelig form for glitch, men i det mindste lidt bedre før. Please enjoy the movie. Det er meget komfortabelt faktisk. Jeg har altid tænkt over, hvad fuck er det der jord. Men der er nok ingen grund til det. Thank you. Please enjoy the movie. Jeg synes aldrig, at rigtig tiden kommer fremad, men... det gør jeg nok, når man ser at flyve. Altså... Please tiden flyver, når man har det sjovt.
og jeg har det ikke sjovt indtil videre, så det kan være, at den første film, når jeg faktisk ser filmen. Er det Room, vi skal se, eller hvad sker? Thank you. Please enjoy the movie. Thank you. Please enjoy the movie. Jeg har hørt dig. Thank you. Please, enjoy the movie. Der er ikke rigtig noget at sige om det her spil, synes jeg. Altså, det er meget normalt. De kunne godt have poleret lidt mere på det. Altså, I skal tænke på, allerede i 98, så blev det første Half-Life-spil jo faktisk sat på markedet. Og det så en lille smule bedre ud end det her, så... Eller en del bedre ud end det her. Jeg ved godt, det her skulle fortsætte at være 95 eller sådan. Please enjoy the movie. Men der var også andre spil i 95, der var meget bedre. Jeg kan egentlig huske dem alle sammen på toppen af mit hoved. Jeg var stadig kun 2 år. I 95. Thank you. Please enjoy the movie. Håber jeg ikke, at den her video bliver for kedelig for jer, folkens. Altså, det sker nok ikke så meget mere. Udgangen ser stadig normal ud. Thank you. Please enjoy the movie. Det her, det er næsten mere besværlige lyrics end Around the World for Daft Punk. Thank you. Thank you. Please enjoy the movie. The movie. Thank you. Please enjoy the movie. Man skal tro, det er noget facade-dekoration, der er på. I kan godt huske facade, ikke? Hvordan nogle objekter, de følger efter. Lige meget, hvor I står. Ja, det er sådan en type konflikt, vi arbejder med i dag. Ah, han valgte at være med i læsplanen alligevel. Tror de, han var skrevet for os. Thank you. Please enjoy the movie. Nå, det er jo synes, at det er maleri, og jeg tænkte også, at det var lidt at se på. Thank you. Skær for det her spil, altså. Det er simpelthen så glitchy. Især når de hele tiden ændrer på spritesene, altså. Hvad hopper du for? Hvad hopper du frem og tilbage for? Ja, nu må jeg ikke engang bevæge mig, eller hvad? Men nu er det bare nogenlunde. Hvorfor er der en mur? Nå, nu ser jeg, at jeg er tidsmesteren. Hvad skete der for det spil? Jeg tror så ikke, det fungerer helt som det skal. Men anyway, det var Viviata game. Jeg beklager, hvis jeg ikke sagde så meget under videoen. Normalt at, hvis der faktisk er nogle ting, der sker i et spil, så plejer man at have noget at snakke om. For eksempel, når jeg spiller My Summer Car og sådan noget, så kan jeg sige lidt mere om, at min ølkasse er fantastisk at se på. Altså. Men, ja, jeg håber, I nåede videoen, selvom den var meget kort. Jeg vil ikke starte spillet op igen, fordi jeg vil ikke lade jer gå igennem det kedsomhed igen. Vi nåede aldrig at se i filmen sammen. Men anyway, ses næste gang til en bedre video. Hej! Yeah.